alle sammen. I den her lille film vil jeg vise jer det næste albumsprojekt. Så det er en lille forfilm til til det næste kursus, som løber af stablen her i april 2017. Kommer man lidt for sent, så vil det selvfølgelig ligge på YouTube, og man kan selvfølgelig stadigvæk være med. Så alle er velkomne, uanset hvornår det er. Den her gang er det sådan en rigtig bogindbinding. Den er meget hård og sådan en rigtig solid fotoalbum. Størrelsen på den er 40 cm. Den er i 14 cm gange 20 cm, og den er cirka 6 cm bred. Ja, knap 7 cm bred. Det er et fotoalbum. Igen, den her er sådan lidt i herrestil. Den vi kommer til at lave på kurset, den er bliver pide, men nu havde jeg lige det her, som jeg skulle bruge til et projekt, så brugte jeg lige det her flotte papir. Hvis folk er nysgerrige, så hedder den, så det er en Carl Tabella serie, den er sikkert gammel, jeg har købt den på tilbud engang. Den hedder Work Hard, Play Hard. Det er sådan en fin herre ting. Det er sjældent, man får nogle herre samlinger, men den er rigtig sød, den her. Bogen er et fotoalbum, som sagt. Siderne har jeg selv opfundet. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har lavet nogen mane til, men de ser sådan der ud. Der er sådan en flap, der er for oven, så er der plads her på forsiden, enten til et billede. Det her stykke her, det passer så rigeligt til et almindeligt foto. Så er der en lomme her, hvor der også er plads. Det her, det er en fotostørrelse, lidt større en fotostørrelse. Og så er der plads til at skrive en lille besked herop. De her har jeg ikke sat alt for godt fast. Dem kan folk jo selv flytte rundt på eller lave. Man kan lave et foto herop også. Og man kan også selv bestemme, hvor mange tags man gerne vil komme i den. Der er også hul herop i den herop, hvis man gerne vil have et lille tag dernede. En lille hemmelighed. På den anden side af lommerne, der er der sådan et mavebælte her, hvor man kan sætte en i, eller lige så mange, man gerne vil have, ikke? Men der er plads til foto, masser af fotos. Her er også en, der er også en lille, eller man kan sætte et 4-4 foto op. Der er plads til et billede, og så har jeg lavet sådan nogle små fotolommer her, i stedet for teksten, og det er også en mulighed. Og her også. I den her er der kun 4 hele sider, kan man sige, eller 4 sidesæt. Man kan lave lige så mange, man vil, og man kan lave flip ud og flap op, og som man har lyst til. Her er en mere med en ekstra fotolomme i. Sådan der. Og her. Sådan. Er man... Der er også en tag herinde. Den her kan også gå den anden vej. Der er ikke nogen forskel på det. Det er ligegyldigt, hvordan den her flap her, den flapper for jer. Og her er en også med foto. Og her har jeg lavet en lomme, sådan til små ting. Som er der. Og de lukker albumet. Den her er lavet med sort karton. Eller kraftkarton. Altid kraftkarton til album. Sådan at det ikke går i stykker i kanterne og i bukkene. Som sagt, den her. På kurset kommer jeg til at bruge, også fordi det skal være nemmere at se, der kommer jeg til at bruge en lysebrun kraftkarton, så det er lidt nemmere at lave hele albumet i. Og jeg kommer til at bruge den her papirsamling. Den hedder Graphic 45 Gilded Lily. Der er også kommet sådan en helt ny en, der hedder Enchanted Lady, eller hvad den nu hedder. Det er den, jeg linker til hernede. Den kan man jo så vælge. Man kan også vælge et af de her kit her. Eller Cartabellaen her. Fordelene ved de her kits, det er, at her er alt pynten med i, som man bruger. Her skal man være lidt mere opfindsom med pynt og klip lidt og gøre ved. Men jeg tænker, at jeg skulle lige lave en pigeudgave ud af det her.
Så jeg forestiller mig serien igen. Nu ved jeg ikke lige, hvor lang tid det tager at optage det, men cirka 3 film igen. Der bliver en skreven vejledning, en skærevejledning, og der bliver en materialeliste med det, man har brug for, for at lave sit minialbum. I er velkommen til at tilmelde. Prisen på kurset bliver i april måned 75 kroner. Tilmelder man sig senere, så kommer man til at betale 100 kroner på kurset. Så det er bare med at melde sig til her i starten, så vi kan være en masse. Det er altid sjovt. Der vil være link hernede i bunden, til, hvor man kan tilmelde sig. Og der er også til hjemmesiden, hvor man kan få lidt mere information om og se lidt nære billeder af selve bogen her. Så I er velkommen. Hej hej.